Arne Olsen er klassens oversete dreng, men i det store frikvarter efter skoletid er han superhelten duksedrengen. Det kan han naturligvis ikke afsløre over for nogen, heller ikke sin store kærlighed Louise, der fejlagtigt går rundt i den tro, at Donny, klassens smarte fyr, er duksedrengen. En tro, Donny bestemt ikke ønsker at rokke ved. Det her er Fedtegreven, seriens absolute superskurk. Han har svoret at udrydde duksedrengen fra jordens overflade. Det mislykkes, men han har held til at kidnappe Louise. På typisk forbrydermanér svinebinder han på grotesk vis Louise og tvinger hende til at høre ham storprale om sine forbryderiske forretninger. Fedtegreven har skabt et verdensomspændende syndikat, der kamufleret forringer alskens produkter lige fra lakridskugler til biler, således at produkterne kan produceres billigere, men stadig sælges til samme priser. Alt dette er en historie fortalt af to fortællere på Danmarks Radio. Danmarks Radio blev for flere afsnit tilbage købt af denne mand, direktør Brink fra firmaet Everywhere. Direktør Brink følger intenst serien om duksedrengen på sin tv-skærm, og direktøren bryder sig ikke om historien om fedtegreven, og slet ikke, da han ser, at fedtegrevens forringelser i foruroligende grad ligner de produkter, firmaet Everywhere selv forsøger at markedsføre gennem serien. Direktør Brink forlanger historien om fedtegreven stoppet, og det er ligesom duksedrengen har fundet fedtegrevens tilholdssted. Pludselig signalerer duksedrengens alarmur, at det store frikvarter er forbi. Han er derfor straks tilbage i klassen for ikke at afsløre sin hemmelige identitet. Det er naturligvis fortællerne på Danmarks Radio, der står bag denne finte, for at tilfredsstille direktør Brink og således holde duksedrengen fra fedtegreven. At Louise ikke kan befinde sig både i skolen og hos fedtegreven, klares ved at placere en fotostat af hende i skolen. Men duksedrengen er ikke til at narre. Da timen er færdig, haster han på ny afsted for at redde Louise. Intet aner om Danmarks Radios ordre, og intet aner om, hvilke farer der venter ham, hvis han alligevel skulle møde fedtegreven. Fedtegreven har nemlig forberedt en varm, eller snarere halsbrækkende velkomst. Den patenterede duksedræber. Hurra, hurra, og velkommen på vores kanal, Danmarks Radio. I denne uge introducerer vi en ny publikumsservice. Tjek kanalerne. Tjek kanalerne er din garanti for, at du ikke går glip af noget, mens du sidder og ser på Danmarks Radio. Og lad os med det samme foretage et rutinetjek. Her er det Sky Channel med en amerikansk kriminalserie. Sky Channel garanterer 2-3 mur på 50 minutter. Flik! Så blev det skansat. Her er det vist den amerikanske serie Magnum, så vidt jeg kan se. Ups, der strøg en til. Vupti, i mellemtiden blev det Tyskland 3. Hov, der røg en rude. Kan vide, om de har glasforsikring. Amerikansk vold og action over hele linjen. Også her på Super Channel, hvor amerikanske kaptajn Power falder hele verden. Hej, hvor det svinger. Men det er kun her på Danmarks Radio, du får den ærke danske superhelt, duksedrengen. Her på sin turbolade Velosolex, på vej for at befri Louise. Mortensen. Vil de ringe Danmarks Radio op? Danmarks Radio, hvor? Sig mig lige en gang. Hvor er duksedrengen på vej hen? Herr Brink, jo, det forholder sig sådan, at han er på vej ind til fedtegreven for at befri Louise. Nej, det er han nemlig ikke. Derimod er I to på vej herhen nu. Forstået? Og så må I se at få stanset den historie så længe. Her er det Danmarks Radio, der bryder ind. Pludselig kom Concordian gående. Gordion spærrede vejen med en kæmpemæssig gordisk knude, og den blev duksedrengen jo nødt til at løse, før han kunne komme videre. Og da en gordisk knude som bekendt er uløselig, ja, så kan det godt tage noget tid. Men hvad er en gordisk knude? Ja, hvad er en gordisk knude?
Godt spørgsmål. Der er sikkert mange, der ikke ved, hvad en gordisk knude er. Til ære for dem og med eneret for Danmarks Radio. Nok, telefonen ringer. Brønnesen, jeg tager ikke imod i dag. Vil de ordinere patienten 400 gram isopropyl difosfat over en fluent derivat molybdat derivase, og vi har fjerde ringer senere. Det forekommer mig, at vi havde en helt klar aftale om at droppe denne fedtegrevehistorie. Jo, direktør Brink, men de forstår jo, at Arno vil jo gerne redde Louise. Arno. Det er da i virkeligheden ikke særlig godt. Vel? Ideen med en dansk superhelt er ganske glimrende. Men jeg synes nu, vi skal bestræbe os på en lidt mere moderne serie. Jeg havde forestillet mig noget med rumuhyre, smukke prinsesser og så naturligvis en rigtig superhelt. Børn har brug for en, de kan se op til. Et forbillede. En, de kan efterligne. Ham, den anden dreng i klassen, Donny, han er da kvik. Ikke? Han ville egne sig glimrende som superhelt. Så tager vi fat. Danmarks Radio præsenterer Donny Dumkopf i rollen som den nye duksedreng. Barbie Dolly som prinsesse Rhea. Per von Schultz som Lord Dark. Sig lige, hvad sker der? Dufstreng, du er ikke så meget mere med jer. Hvad så med Louise? Glem hende, duksedreng. Find en anden rolle. Her starter nemlig Røvfuld til Rummænd. Røvfuld til Rummænd er tilbage efter denne meddelelse. Er du klar over, at der ikke skal mindet pip til for at gøre dine karakterer bedre? Amerikanske psykologer har bevist, at mange unge vil komme lettere gennem skolen og tilværelsen, hvis de ikke lugtede af sig selv. Dux Spray er det lille pift, der kan give dig pil opad. Pift med Dux, så pifter drengene af dig. Så er der igen røvfuld til rummen. I Florida, der findes Miami. Og der har vi også Miami-patruljen. Og der er Crockett og Tup, som tager sig af forbryder, som kommer fra den lille forbryderstat ø Cuba, som breder sig op gennem hele... Han var lærerens yndling. Altid smart og rap i replikken. Men sidst og ikke mindst var han... Den ny duksedreng. Over i USA, frøken. Rigtig, Donny. Rigtig svaret. Skal vi tage et spørgsmål til? Hvem er egentlig bedst her? Næste stop, jorden. Her vil jeg finde det sidste superledende alfa-krystal. Og med det i min magt, bliver jeg universets enrådige hersker. Og du, prinsesse Rhea, hvis du vil min side. Åh nej, Lord Dark. Det vil aldrig, aldrig ske. Så tager jeg hellere mit eget liv. Din stolthed falmer, når du ser, hvilken rædsel jeg og mine tro tjener kan sprede. Rekognisere jorden og find mit alfa-krystal. Røvfuld til rummænd er tilbage efter denne meddelelse. Nu behøver dit hår ikke længere ligne en mandag morgen i en albansk provinsby. Det nye duksshampoo i Feel Free-serien garanterer dig en total glans og fuld kontrol hele dagen. Duxelux Feel Free rækker længere og føles friere.
nu 3% større. Så er der igen røvfuld til rummen. For få år siden var der jo ikke mange, der ville have troet, at alfakrystallet kunne forsyne hele jorden med energi. Jeg tænkte på, hvad ville det egentlig ske, hvis den blev stjålet? Det ville være en katastrofe. Jorden ville komme til at ligge gold og øde hen efter få uger. Men hvem skulle få øret have interesse i det? Desuden har vi det bedst uddannede vagtmandskab på vores klode. Mark Juhans her. Sir, melder vagtmand Morgan for hovedindgangen. Alt vel. Modtaget. Og tillykke med den første fødte. Var det i går, deres kone nedkom? Ja tak, sir. En kraftkagel på 10 pund, sir. Jeg skal sørge for, at de får en lille lønforhøjelse til familie fra service. En af de er det, man tjener. Mange tak, sir. Godt tørre over, sir. Hey, stop. Og hvor ligger så verdens største iskagebod? Værsgo, Danny. Undskyld, frygten. Men pligten kalder. Naturligvis, ny duksedreng. Jeg kan da bare gå ned på lærerværelse og få mig en kop kaffe. Duksedreng, vores jord er i fare. En fremmed magt har angrebet alfa-energicenteret. Du er vores sidste håb, ny duksedreng. Hvis rumuhyrerne får fat i alfa-krystalle, så er det ude med os alle sammen. Ny duksedreng, jeg beder dig, hjælp os. Du er vores sidste chance. Vi stoler på dig. Bare rolig, kommissær. Hjælp med på vej. Nu er det vist på tide, hvis I rummænd får røvfuld. Umiddelbart efter denne meddelelse er der igen røvfuld til rummænd. Så fås den endelig. Den nye duksedrengs duksmobil i smart modeludgave. Med duksmobilen er der fuld fart på hele tiden, og det er altid dig, der bestemmer, hvad I skal lege. Simpelthen fordi duksmobilen har et hav af tekniske finesser. Ligesom i den rigtige serie. Duksmobilen for 499 kroner. Hvor længe tør du vente? Så er der igen røvfuld til rummænd. Bones! Hvad foregår der? Min Gud! Øjeblik, mine mekaniske venner. I har vist gjort regnskab uden mig. Hello.
barne rumpe til nye duksedreng og blande sig i mine affærer. Jeg er jordnark af universets retmæssige hersker. Hvis den nye duksedreng vil forhindre mig i at få alfa godstallet, så må han dø. Jeg tager selv ned på jorden, og du, prinsesse Rhea, tager med som gissel. Stans lige et øjeblik. Hvad med Louise? Jo, men duksedreng, der er sket noget. Ja. Der er gang og ballade i den her på Danmarks Radio. Duksedreng er kommet tilbage for at aflevere sit kostyme. Louise er stadig fanget hos fittegreven, og I er lige glade. Hvad hvis det er et job, du har så stillet om i køen? Nej, tak. Jeg er i stand til at klare mig selv. Tak fordi du kom, duksedreng. Skal vi give ham en hånd? Røvfuld til rummanden er tilbage efter denne meddelelse. Nu behøver dit hår ikke længere ligne en mandag morgen i en albansk provinsby. Det nye duksshampoo i Feel Free-serien garanterer dig en total glans og fuld kontrol hele dagen. Duxelux Feel Free rækker længere og føles friere. Nu 3% større. Så er der igen røvfuld til rummanden. Planeten Jorden. Se godt på den, prinsesse Rhea, for det bliver for sidste gang. Med alfakrystallet i min besiddelse, vil Jorden snart ligge øde. Det bliver vi vist to år at bestemme. Lord Dark. Ny duksedreng. Så mødes vi igen. Du lærte åbenbart intet af vores sidste møde på planeten Tumor. Jeg har lært meget siden da, Lord Dark. Blandt andet, hvordan man håndterer denne specielt designet, singlespaltet uranprotonmissil. Også kaldet Doxomatic. Farvel, Lord Dark. Hils i helvede. Er der igen røvfuld til rummænd. Lord Dark. DC9 og DC10. Samt prinsesse Rhea og den nye duksedreng. Kort sagt, nu kan du få alle de populære figurer fra serien Den Nye Duksedreng til kun 299 kroner per styk. Til Den Nye Duksedreng hører naturligvis også duks på bilen til 499 kroner, samt Duxomatic maskinpistolen til 395 kroner. Desuden er det stadig muligt at få dukseuret nu nedsat til 299 kroner. Og hvis du skynder dig, får du hele sættet for kun 3.500 kroner. Og så er det inklusiv 2 ugers spændingsgaranti. Kan det blive sjovere at lege? Så er der igen røvfuld til rummet. Sigter godt, men rammer skidt. Jordens atmosfære er vist ikke din livret, Lord Dark. Skidt. Min katalysator. Fag ud. Jeg er en duftstryk. Jeg vil dele universet med dig. Prinsessen og det hele med mit rige. Oh, my God.
var fantastisk, ny duksedreng. Fortæl mig noget, jeg ikke ved. Romantikken må vente senere. Nu er det os to ny duksedreng. Duksedrengen. Jeg formoder, at du er enig, når jeg siger, at hun har plads til én superhelt i den her serie. Fuldstændig enig. Bered dig på at dø. Gisp, gisp, dobbelt gisp. En duel. Er duksedrengen tilbage? Har Danmarks Radio mistet kontrollen, og hvad mener direktør Brink om denne udvikling? Drengen.